Velkommen til Ornestation Mors. Vi er en privat ejet danavl ornestation, der blev grundlagt tilbage i 1974 af Martin Markussen. I dag er vi en professionel familiedrevet virksomhed, drevet af de 2 sønner, Andreas og Arne Markussen, samt 2 sønnesønner, Johnny og Thomas Markussen. Ornestation Mors har mere end 40 års erfaring inden for sædproduktion. Vi har 800 orner på stald og beskæftiger på Mors og Sjælland i alt 45 fuldtidsansatte og 15 deltidsansatte. Vi yder en høj service til alle vores kunder, da det er vigtigt for os, at kunden altid er i centrum. Vi har 24% af sædsalget her i Danmark, hvilket svarer til 1,4 millioner portioner sæd årligt. I vores ordremodtagelse tager vi dagligt imod 250 ordrer, både per web, mail og telefon. Vi lægger stor vægt på, at alle vores medarbejdere i vores ordremodtagelse er godt klædt på til at give vores kunder en god service og faglig sparring. Vi har en flad organisation, hvor både ejere og ansatte deltager i den daglige ordremodtagelse. Produktionsplanlægningen foregår fra dag til dag i tæt samarbejde mellem ordremodtagelse, vores laboratorie samt vores staldpersonale. Vi er en del af Danavl, de danske svineproducenters avlsystem, som udvikler og markedsfører gener til danske svineproducenter og eksport. I Danavl-systemet er det 35 avlere og ca. 145 opformeringsbesætninger. Vi får leveret orner løbende fra avlere, hvor de kommer ind i en af vores karantænestalle og bliver blodprøvet 2 gange med ca. 3 ugers mellemrum, før de kommer ind på vores KS-stationer. Det daglige arbejde med tapning af orner bliver udført af vores staldpersonale, som alle har mange års erfaring. Det er manuelt arbejde, hvor man medbringer fantomet ind til stien til ornen, som per instinkt springer på det efter få øvespring. Ved selve tapning er personalet meget omhyggeligt med hygiejnen. Det er vigtigt for det færdige produkt. Tapningen tager ca. 10 minutter. Unge orner springer 1 gang om ugen. Dette øges til 2 gange per uge, alt efter alder og sædkvalitet. Når sæden kommer til laboratoriet fra stalden, gennemgår det en grundig kvalitetskontrol af vores veluddannede laboratoriepersonale. Sæden tjekkes i mikroskop for eventuelle defekter, som kan påvirke befrugtningsevnen. Derefter måles for, hvor mange sædceller der er per milliliter. Det er derfor, at vi er sikre på, at der er 2 milliarder sædceller per færdig sæddose. Bliver sæden godkendt, fortyndes det med 32 grader varm fortynder. Sæden færdigfortyndes på vores automatiske fyldemaskine, hvor den fyldes på pose, der er påtrykt de informationer, kunden har brug for i deres produktion. Alle sæddoser pakkes som hyggeligt ned i poser, mærket med navn og vognnummer. Vi har et meget bredt sortiment af landbrugsartikler, lige fra de gængse forbrugsvarer, staldartikler, husholdning, have, el, VVS, værksted, kontor og beklædning. Vi har et katalog med over 3.000 varenumre. Derudover er vores produkter tilgængelige i vores webshop ornestationmors.dk. Nye såvel som nuværende kunder er altid velkommen i vores butik på Gammel Møllevej, hvor vi aldrig går af vejen for et godt tilbud. Tak for det. Vores chauffør møder ind og pakker sæden og varerne i bilerne efter den kørerækkefølge, de har fået fra kontoret. Derefter kører vi ud og besøger kunde efter kunde i en af vores 12 temperaturstyrede biler. Temperaturen i bilerne er satellitovervåget og vil give alarm ved forkert temperatur. Temperaturen er mellem 17 og 20 grader. Vores kunder vil typisk modtage sæden fra kl. 3 om natten til kl. 9 om formiddagen. Chaufføren er meget omhyggelig med, hvor og hvordan de færdes i gårdspladserne og forrummene, så de ikke kommer ind i ren zone.
Der er løbet sø året rundt, og sæden for Orne Station Mors resulterer i ca. 8 millioner smågrise på årsbasis. Det er vigtigt, at sæden for os er med til at bidrage til et godt produktionsresultat hos vores kunder, samt at de danske svineproducenter bliver ved med at være verdensførende. Har du spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte os. Orne Station Mors, vi giver en hånd med.